klar? Er du klar? Jeg rammer ikke. Prøv at se her. Jeg rammer ikke. Er du klar? Kom nu med. Jeg rammer ikke. Din hånd, mand. Hvad er noget tøser? Sæt dig på med hovederne. Sæt på med hovedet. Brian holder hovedet. Er du klar? Er du klar? Prøv at hæve min hånd. Prøv at hæve den. Altså, det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Kom nu med. Jeg rammer ikke skid. Jo, kom lige. Prøv, hvor du vil ramme. Prøv at se, du har. Hold nu kæft, der er naboer for helvede. Nej, det gør de fandme Okay, nu skal jeg bare i gang med at Jeg har bukket armen, mand. Jeg prøver at bringe buk og armen, okay? Og skub sådan, prøv at skub. Ej, jeg gider ikke filme det her lort. Brian, er du klar? Er du klar? 1, 2, 3 nu. 1, 2, 1 nu. Okay, vi tager nu, vi tager sådan her, okay? Vi tager den normalt. Vi tager 1, 2, 3 ølpars. Ej, okay, hvor er I latterlige. Kom on, vi Okay, vi skal tager gøre nu, det. klar? Ej, hvor snakker vi grimt til mig i aften, hva'? Ja. Det bliver så hårdt, men det er 2. Ølpause. Ølpause! Ej, platte, mand. Slå nu! Kom nu, mand. Slå ham! Sæt noget musik på i stedet for det der. På YouTube. Kom nu, mand. Kom nu, mand. Er du klar? 3, 2, 1. På kæden, bror, din buk!